Nu står vi jo her med Panda og Nilo, og de havde det jo et eller andet sted meget godt. De har mødt hinanden. Men nu står der tre hunde herude også. Honey og Smilla og Rufus, der render rundt derovre. Og det, jeg gerne vil opnå med det her, det er at vise Panda, at det her det er fremmede hunde, at de er faktisk også okay. Og nu starter jeg med at lukke Nilo derud, så hun kan se, at Nilo, så hun kan se herfra, at Nilo rent faktisk, når det er hans venner. Okay, så er det det. Skal I se her? Kom, Panda, kom plads. Sæt. Nilo. Sådan der. Så lukker jeg lige ham ud, og så lader jeg hende se her, at han står faktisk sammen med dem. Ligesom, hvad er det, der sker, ikke? Og så skal jeg jo ikke stå i åbningen, så jeg siger lige til Smilla, alle. Sådan der, så jeg beder hende om at gå væk, så det er, at jeg har min space og min plads til at komme ud til det her. Og her, der tager jeg og starter med roen, så hun egentlig får lov at scanne og se, hvad er det, der sker derude. Hun kigger op på mig, hun kigger hen på Honey og Smilla, som er de to første der, og så kigger hun op på mig. Men hun skal lige sæt, bliv. Hun skal lige slappe af i det. Sådan der. Ja, der var han. Det var din ven, ikke? Sådan der. Lige så stille og roligt. Lader hende. Det er altså vigtigt, at vi ikke har stram snor her, ikke? Så siger Smilla, hvad er du for en? Du er da meget sjov. Kom. Og så siger Pixie derhen, jeg vil også gerne med. Men det her gør jeg altså med en hund ad gangen. Og så siger jeg, ved ikke, skal jeg... Det var Smilla, der gerne ville lege. Jeg skal lige have lukket døren herhenne, fordi det blæser sådan. Og det kan jeg så ikke nu, fordi nu skal Rufus også lige sige hej. Hvordan det er? Nu snuser hun lige, hvor er han henne, ikke? Altså, hvad var det for noget? Sådan, så har jeg tid til at lukke min dør, ikke? Sådan der. Og det vi så gør, det er, at vi bliver jo ikke bare her. Vi går en tur. Lige så stille og roligt. Panda, kom. Og vi går rundt i bevægelse. Vi er der bare. Jeg vil gerne se, at ham der, siger hun. Han er sød. Han er min ven. Men han er så til gengæld også venner med alle de andre. Og det er jo det, hun skal se og opleve. Og det er jo den måde, at vi lærer vores hunde, at andre hunde er faktisk okay. Nu er det jo så tre høflige hunde, eller fire høflige hunde her. Og det er jo dem, vi skal lære det sammen med. Det er jo ikke hunden, der sådan har det anstrengt eller er op i gear med andre hunde. Og så gør vi det jo altså med en af gangen, selvom Panda og Pixie jo, jeg vil ikke sige søskende, men de bor sammen. Fordi de skal ikke have lov at bakke hinanden op omkring det her til at starte med. De skal jo lære det hver især først. Den ene kommer ind i klassen og lærer alle de her ting, og så kommer den anden også ind i klassen bagefter og lærer nøjagtigt de samme ting. De lærer det bare ikke på samme tid. Og det er det, der ligger i det. Skal I se her? Smilla! Honey! Se, stor energi. Hun ved. Se, så siger hun, skal jeg lige... Og der er ikke noget med Smilla. Så hun er ikke sur eller noget. Skal vi bare have Bettina til at flytte fødderne der. Sådan der. Kan du se det? Og Smillas energi, ikke? Smilla er også langt nede i hierarkiet. Altså forstået på den måde, hun er en beta-hund. Det vil sige, hun er helt nede i... Jamen, jeg gør ikke nogen noget, og jeg er ikke bare... Jeg vil gerne være venner med alle. Og sådan en slags hund er hun. Rufus er en meget forsigtig hund, og det kan hun også godt se. Hun kan ikke rigtig finde ud af, har han styrke eller har han ikke styrke. Jeg vil gerne lege med ham, han er jo rolig, så det er fint, jeg vil gerne lege. Altså han har jo ikke den samme selvtillid som eksempelvis Nilo. Og det kan hun jo mærke lige på stedet. Og så står hun egentlig bare for en godbid. Sådan det her. Smilla. Sådan der. Træder på snoren, kan sætte, smider snoren, træder på den. Så får hun lige Panda. Ja. Honey. Altså væk fra bideafstand, hvis hun nu ikke kunne styre det, håndtere det. Smilla. Panda. Så man kan altså få på sit navn. Lige så stille og roligt, ikke? Sammen med de andre, ikke? Siger Nilo, hvad laver I med min kæreste? Men prøv at høre, det her det er måden at gøre det på. Men nu skal, hun ikke være aktiv sammen med mig hele tiden. Hun skal jo egentlig være aktiv sammen med hundene på den gode måde, fordi nu tilbyder hun sig selvfølgelig også til mig, fordi sådan, hey Henrik, har du styr på det, og jeg vil egentlig gerne, og alt det her, ikke? Honey og Smilla. Prøv at se, jeg vil gerne have, at de kommer, du ved, hvor de kommer i action,
hvor hun ser, hvad er det egentlig, der sker. Og der skal snoren altså være løs. Det får hun for, det der, ikke? Sådan der. Bare lige en klik, fordi det kan hun jo. Altså de her klik. Honey, vi skal ikke i skoven, lille skat. Det her, sådan det her. Smiller. Ja, hun er stærk, hende der. Altså som i lige så stærk som Nilo, mentalt. Det opdagede hun lige, da hun kom derhen. At, hende der, hun var da også voksen, som i rigtig voksen. Og det er hun også. Og hundene kan lugte med det samme. Men prøv at høre her. Vi har to stærke hunde, Honey og Nilo, mentalt virkelig stærke. Og så er der Smiller der, som er beta-hunden, som hun siger, hende kan jeg da måske bide, måske lege med. Hun slikker sig om munden, hun vil gerne lege med hende. Så har vi Rufus, som sådan en forsigtig pære, der bare siger, ved du hvad, jeg står stille, jeg gør ikke noget, og jeg er ikke sur, jeg gør ingenting. Jeg er faktisk i den situation, at det er, at nu vil jeg gerne gå en lille tur derned i skoven. Og skal I bare se her. Så smider jeg hende. Altså snoren, som er sådan her. Så får hun lidt mere fri. Det er altså en Boston-terrier, de kan mange ting. Nilo. Det er en robust Honey. Kom. Honey. Plads. Hvordan der? Så går vi egentlig bare. For det, hun skal opleve, det er faktisk at gå tur. Lige så stille og roligt, sammen med de andre. Hun tilbyder sig til mig. Der giver jeg hende ikke noget, fordi... Honey. Der giver jeg hende ikke noget, fordi jeg skal ikke tage den fokus væk fra turen, fordi hun er længere inde i sit hoved. Hun får tid til at gå ud. Måske skal hun tisse, måske skal hun prutte. Hanti, kom. Hvordan det er? Så det her med, at man egentlig går, er i bevægelse, og hun er med. Hun får lov at snuse. Smiller går lidt væk fra hende, fordi hun siger, ja, jeg kan godt mærke, at du er ikke helt stabil. Du er på vej, men du er ikke stabil. Så du behøver ikke at lave øvle bøvle på mig, vel? Ja, artist, det kan vi. Det er jo godt. Lad os se. Han er en god fætter, ikke? Men prøv her, det er faktisk måden at få dem til at være sammen på den fede måde. Men det kræver selvfølgelig, at man har arbejdet med alle de andre ting først. Det er klart. Har vi ikke lavet alt det andet først, så kan du ikke bare smide dem på det her. Fordi de kender jo ikke alternativet til, hvad det er, de skal. Hvad? Det er godt skat, sådan der. Altså, til at møde de andre. Hun har jo kun mødt Nilo, altså, som I, du ved, været sammen med. Nu har hun så fået de tre andre, ikke? Og det er hans venner. Og det vil sige, det smitter. Nå, det er dine venner, så behøver jeg altså heller ikke at være sur på dem. Nej, det gør du ikke. Til gengæld kan du udvide dit venskab, altså dit venskab med andre, ikke? Jordens fedeste godbidder, ikke? Den honeycomb, det er det, der foregår hernede i nede i skoven. Altså for honey. Hvordan det her? Nu kom en hund. Om ikke så meget, går jeg bare lige så stille og roligt tilbage. Vi skal ikke gøre ting længere tid, end at vi har succes med det. Og det er det der. Nu står hun og kigger efter mig og siger, hvor fanden skal du hen? Bare ikke så meget pjat, ikke så meget pjank, ikke noget med, at hun er under kundo og alle mulige andre ting. Må hen og tilbyder sig, det får hun da lige for. Ikke noget stort, jeg gør ikke et stort nummer ud af det. Det er bare, tak for det. Det er sgu dejligt, at jeg gider være mit nærvær. Specielt, når der er fire andre hunde. Ikke? Det er ikke noget, jeg skal bede hende om. Det er noget, hun skal gøre sig selv. Altså, der hvor hun trækker det op af... Det er jo kognitiv træning, det er, at hun selv begynder at tilbyde og sige, hey, i den situation, der gør jeg sgu lige sådan her, fordi så, det har kunnet betale sig i alle mulige andre situationer, så det er også lige her. Og det er jo rigtig fint. Sådan der, I to. Står hun alene sammen med Rufus? Hun ved ikke rigtig, hvordan hun skal håndtere ham. Men det er fint, det er jo måden at lære det på. Og det er måden at lære det på. Han er jo, det er jo derfor, det er jo ikke tilfældigt, at jeg tager de her fire hunde, vel? Det er jo for, at hun skal mærke nogle forskellige slags. Hun skal mærke Honey, hun skal, som er spritny. Hun skal mærke Nilo. Du ved, stærke hunde, ham kender jeg. Og så skal hun mærke en, som hun godt ved, at er langt nede, beta-hunden. Og så en, der egentlig bare er helt forsigtig, ikke? Så nu kommer vi bare tilbage, og vi skal stoppe, mens lejen er god. Turen skal ikke være lidt.
Det her, det er jo ikke et spørgsmål om, at vi går en lang tur. Det her, det er et spørgsmål om at lave kvalitet i det, vi laver. Og ham der fanger du altså aldrig nogensinde, skat. Så... Prøv at, han er altså verdens hurtigste. Han er verdens hurtigste hund, ham der. Sådan en kan du ikke fange. Men det ser sjovt ud. Ikke? Når han der, så får Rufus. Nu viser Rufus lige, hvorfor han er født. Verdens hurtigste hund. De kan løbe over 60 km i timen, op til 68 km i timen, og de kan rent faktisk fange byttet. Det var det, man lavede dem til i tidernes morgen. Ikke? Og hun er jo helt bag om dansen. Men hyggeligt ser det ud. En tur til Australien, ikke? Kenguru. Kenguru-bostonen, har I hørt om den? Den er så her. Siger Smilum, vi kan da godt lege. Sådan der. Nilo er lige inde. Kan se? Men hun ved, ja, kan du se? Jeg siger lige til hende, det skal du lige... Det er også min ven. Kan se, han stopper hende. Godt, Smilla. Sådan der. Altså, fordi hun er sådan en lige nu... jeg vil gerne lege med dig, men jeg er også overexcited, så jeg kommer måske også til at bide dig. Ikke fordi, at du er en idiot, men fordi det er det, jeg har gjort altid. Så det er det. Og der er en der. Så får de lige en tur mere. Kom. Så går vi bare ind igen. Lige så stille og roligt, så kan kameraet komme med her. Kom. Nilo. Rufus, kom on, boy. Yep, kom on, boy. Så længe kameraet bliver stående derop, så bliver hunden også stående derop. Er du sød at komme herned? Nilo, kom. Ja, det var godt, dreng. Sådan det er. Sådan det er. Kom. Sådan. Smiler. De har stadig en fest derop. Rufus! Come on, boy. Skal han lige sørge for ikke at blive fanget på vejen. Sådan der. Yes. Sådan der. Det er jo ikke fordi, at det er, at Panda ikke må få de der ting. Det må hun jo gerne. Og hun fanger ham aldrig. Altså. Og det er jo ikke fordi, hun vil angribe ham. Så kan jeg se det? Det er jo ikke. Panda. Det var godt, skat. Ja, det var hyggeligt. Så tager jeg hende lige så stille og roligt igen. Kom. Panda, kom. Sådan. Så fik hun også lov at lege med hund. Og det er jo nok. Og forpustet er hun. Kom.